Anders Mander, Helsingør. Hvad venter der os der? Ja, det er en oprykker. Det er sådan det er et nyt hold. Vi har kigget lidt på dem, og de spiller lidt samme formation som Nordsjælland, og så skal vi over og være lidt bedre til at finde de farlige rum, og så skal vi på tavlen. Selvom det holdmæssigt ikke var en stor opløftning mod Nordsjælland, så kom du selv på kassen. Hvordan var det? Jo, altså det trods alt var rigtig dejligt at få scoret og få åbnet den personlige konto. Men mod Helsingør, der skal vi på tavlen med holdet her. Det bliver en svær kamp, og det bliver ekstremt vigtigt, at vi tjekker ind med de 3 point her. Hvad skal vi selv gøre rigtigt for at få de 3 point? Altså, vi skal jo gøre de ting, som vi plejer. Altså, vi skal jo gode på bolden, og vi skal være disciplineret defensivt, og så skal vi være bedre end i sidste kamp her til at gå ondt på modstanderen, og det har vi lige nogle dage til at forberede os på her. Ej, cool.